video. I dag skal jeg vise min lille søsters fødselsdag. Håber I vil smide et kæmpe stort like, og nu går vi i gang. Her har vi en tallerken, og det har vi også på de andre pladser. Her har vi kagefadet. Her har vi pålægfadet. Her har vi lige honningmelon, og her har vi min lille søster. Hende der har fødselsdag i dag. Hun bliver 1 år, kan I se. Og lidt flag og balloner over det hele. Og så går vi herover. Her har vi et boldbassin. Og her har vi, det ved jeg ikke. Her har vi, det ved jeg ikke. Her det har vi, det ved jeg ikke. Her har vi kokomelon. Og så har vi en rutsjebane, hun har fået for ikke så lang tid siden. Den der rutsjebane. Og så har hun fået sådan nogle her klodser og en kokomelonskalation, og den har drag og en bil. Håber I så meget.